Vi skal nu se et uddrag fra alle de store lejrbål. Vi skal følge grønærternes noget anderledes hike. Vi skal møde Sten, og ikke mindst skal vi opleve nogle af alle de udenlandske spejdere og optræde ved det internationale lejrbål. Velkommen til Randers. Og velkommen på korpslejr. Og specielt velkommen til det første store lejrbål her på Randerslejren år 2000. Jeg hedder Elisabeth. Og jeg hedder Søren. Og vi skal være jeres konferencier. Det vil sige, at det er os, der skal sørge for, at vi får nogle rigtig hyggelige aftener, når vi samles her til de store lejrbål. Welcome to Randers. Welcome to the first big campfire at KFM Spejdernes 17th Jamboree in Denmark. And a very warm welcome to the first big campfire. My name is Elisabeth. And my name is Søren. We'll be your hosts at all the big campfires. Velkommen in Randers. Willkommen am KFM Spejderne Danmark, Verbandslager Jahre 2000 in Randers. Und ein sehr großes Willkommen zu ersten großen Lagerfeuer. Ich heiße Elisabeth. Und ich heiße Søren. Wir werden Ihr Ansager bei allen Lagerfeuern sein. Ja, vi er danske spejdere, og løftet som blev givet. I vores husene er fri, står og råb af deres fræde. Og Gud for konge og fædre land, og end af livets stiller. Ja, det har jeg faktisk. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at bestemme lidt her. Ja. Det er lidt en hemmelighed. Men, jeg synes, jeg kan høre noget, der larmer. Kan du høre noget, der larmer?
Ej, Elisabeth, min hemmelighed Søren, går ud på. Er det dig, der har bestemt, okay, at den traktor skal komme og larme her midt i vores lejrbål? Ja. Nå. Okay, fair nok. Det er nok ikke mig, der har bestemt. Hvad er det? Lige et øjeblik. Der sker noget med den traktor der. Hvad er det, der er der i? Jeg ved det ikke helt, Elisabeth. Det er vist ikke... Jeg tror, der... Så prøv lige... Ja, hej. Hej. Kender vi hinanden? Jamen... jeg hedder Sten. Det er mig, der er maskot. Det er bare stenkaster at se så mange spejdere her. Hva? Stenkaster? Hvad har du gang i? Sten. Jamen, det er stort. Det er fedt. Det er sejt. Det er pondus. Jamen, det er altså bare stenkaster. Ja, stenkaster. Du ved, så er en kanon. Aha. Nå ja. Så må du da være tusse gammel, hvis du for den gang har brugt stenkaster i stedet for kanoner. Åh, nej. Jeg bliver faktisk kun 800 år i år. 800 år? Det er derfor, jeg er inviteret jer alle sammen. Og 800 år, det er ingen alder for en sten. Jeg går stadig i skole. Okay, men hvor kommer du fra? Ja, altså jeg kommer oprindeligt fra Djursland. Men for 150 år siden, der flyttede vi her til Randers. Fordi min far, ja, han hedder Grus. Han fik arbejde i en grusgrav. Men det, min mor, hun var lidt ked af det. Fordi hun havde et rigtig godt job som stenograf. Okay, din far hedder Grus. Din mor er stenograf. Så hedder hun også et eller andet stenet noget. Nej, hun hedder Klippe. Ja, okay. Det er altså nogle sjove navne, I har i din familie. Hedder I alle sammen noget, der har med sten at gøre? Ja, næsten. Altså, min farmor, hun hedder Perlegrus. Og min mormor, hun hedder Marmor. Og min tip-tip-tip-tip-tip-tip-oldefar, han hed Sten Flintsten. Ja, det var faktisk ham, der lagde navn til stenalderen. Ja. Hans søn Frederik, han tog til Amerika. Og der tog han så navneforandring til Fred Flintstone. Så er der Sharon Stone og Albert Einstein, Flint Eastwood. Nå ja, og Sten Stensen Blicher og Herr Stein. Ja, okay. Det er alt sammen meget spændende, men... Jeg tror, jeg får en idé. Tænker du det samme som mig, Søren? Det vil jeg tro. Elisabeth. Så er det hjælper til! Hvad, Sten, har du tænkt dig at blive her hele ugen? Jamen, selvfølgelig har jeg da det. Jeg har glædet mig i flere år til, at alle de her pragtfulde spejdere kommer og fejrer min fødselsdag sammen med mig. Okay, Sten. Kunne du så ikke tage ud til alle de pragtfulde spejdere og finde nogle helt vildt stenkasterhistorier, som du kan skrive i vores lejeavis? Den hedder Herolden. Vil I godt have besøg, Sten? Ved du hvad? Sten, prøv at se her. Vi har faktisk lige en smart lille bil, du må have lov til at låne og køre rundt på i lejren. Hvad siger du så? Wow, den er bare stenkaster. En rullesten. Ja. Hvad? Nej. Jeg er skredet. Stenskredet. Okay. Den bliver han vist glad for. Ja. Det er altså også en smart dyt, du har skaffet frem her, Elisabeth. Nå. Så er vi godt på vej til at tage på rejse i tid og leg. Jeg glæder mig nok at kigge på, hvor vi bygger broer mod himlen blå. Det kunne jeg nå. Nu kan jeg mærke denne kæmpe bro.
Gøgneri har kræfter nok, bare vi kan kæmpe i samme flok. Til spejderrock, om det er gammel eller ung, der kalder, så er vi alle i vores middelalder. Og bager, vi rejser gennem tid og lande på en lys og grøn landing. Og ridder livet ind i hjertet på et sted, som vi har set. Med kursen imod den fælles fremtid, fejler vi hen mod målet. Det er en gang os, vi vil leve nu og altid er vi på vej. Er vi ikke nødt til at gøre det en gang til? Jo, så gør vi det en gang til. Men så skal I også hjælpe til herude. Er I klar? Ja! Er I klar? Ja! Var det rigtigt den her gang, det Christine sang så? Altså ja, nu har vi med klar. Ja, nu må I vist hellere se efter at komme afsted. Kropsleje har ikke at tage hende på det her kort, og så skulle det ikke være så svært at finde rundt. I skal løse nogle opgaver undervejs, og så mødes vi igen her i morgen kl. 17.00. Nu blev jeres ure inddraget, og så må I jo finde ud af at passe tiden på anden vis, på rigtig middelaldermanér. Gode ture. Sørg nu for at holde sammen. Og lad nu være med at blive kørt ned. Altså, hvordan skal kortet vende? Åh, lad nu mig. Ej, jeg håber altså, der er rigtig bedre toilet der, hvor vi skal overnatte, for sådan en nat i byvakken gav mig så morgengrøm. Første frost ligger 40 grader, 3 kilometer. Vi gør klar til afgang. Hvem har besendingen? Ja. Hvem har øksen? Ja. Hvem har spaden? Ja. Hvem har aftensmad? Ja, den har jeg. Åh, Rasmus, det er godt, vi har dig i din rygsæk, hva'? Og jeg har computeren. Og det er mig, der har mobiltelefonen.
vil fortælle jer noget hemmeligt. Jeg vil fortælle jer, hvem de er. Ah, der er meget, I ikke ved om dem endnu. Det her er Ditte. Hun er deres leder. Og hun er så fornuftig til at brække sig over. Men heldigvis for mig er hun også frygtelig overtroisk. Det blev hun, da hendes far, som er buschauffør, kom til at køre en sort kat ned. Ja, det var egentlig meningen, at han skulle have ramt fru Jensen ned fra brusen. Men den lede kat var ikke til at styre. Jørgen her, ham kan man faktisk kun have ondt af. Han har den mest ondsindede mor, så derfor kan han kun spørge. Det gør han til gengæld også så meget, at de andre sommetider er nødt til at stoppe deres hæstlige røde halsklyde langt ned i halsen på en bro. Ja, så har vi jo Maja. Hun skulle egentlig have været en dreng, men der fik jeg lige en finger med i spillet. Ah, Christine. Hun har bare den lækreste røv i hele patruljen. Og så er der Rasmus. Og nu bliver jeg virkelig bange. For Rasmus, han er nemlig så stærk. Men bare vent til det bliver mørkt. Og så har vi jo Thomas. Men uden H. Tror jeg selv, at han er en teknologisk vidunder. Hvis man kunne få fingre i hans computer, ville han holde op med at trække vejret. Ryggrad som en regnorm. Og så har vi jo turstuerne Anne og Christian. De siamesiske tvillinger. Ned! De er bare så hellige. Dem må jeg hellere se at få skaffet vej, hvis min plan skal føres ud i livet. Nå, lad mig se. Første post. 40 grader. Ja, 3 kilometer. Haha! Det er kritte! Stol på, vi ses! Og det bliver skideskægt! Altså, Ditte, hvem er han? Det ligner død. Ja, det er ret godt lavet. Altså, Ditte, hvem skal løse den der opgave der? Fordi jeg tror altså ikke, jeg må sådan nogle ting for min mor. Christine, tror ikke, du kan gøre dig lidt lækker og så klare den lille sag der? Yes, Thomas. Uden H. Hår som hul i hovedet. Godt vel. Der er aldrig nogen, der har slået her før. Og så er hun min! Nej. Skulle vi to så lige få løst den der opgave? Ah! Han er altså iskald! Kom nu i gang! Jamen, det er jo fuldstændig umuligt at charmere sådan en ispind. Men forlov deres højreværdighed. Du skal slå fast, Christine. Det handler om at slå 6 ens. Fædre, skyld dig også, højadelighed! Men det er aldrig nogen til sket for! Vel? Jeg tror, vi skal videre. Ja, det kan gå for langsomt! Kom! Tjøm! Jørgen! Jamen Ditte, skal vi ikke lige først råbe? Grønland! Nej, de stikker jo af! Jeg stopper dem lige! Hej. Rødder Gæv! Velkommen! Deres selskab er altid for. Nøjelse. Hvis det dog ikke bare var så levende. Døden og djævelen. At I her er blevet ærteglæde. I ved, at hvor end I går, vil jeg altid følge med. Hvis ingen tager kampen op mod det onde her i verden, vil I to få det alt for let. Så ved jeg aldrig sikker. Stol på det.
Hvor tror du, vi er havnet? Det ved jeg ikke, men det er da altid noget, vi er her sammen. Trådbløderen sagde altså, at vi skulle blive sammen. Nu bliver han sikkert sur igen. Det er ligesom i den der serie, Robinson, men der var slet ingen afstemning. Han var også en underlig en, ham djævlen. Hvem tror du, det var? Divisionschefen? Han så helt ægte ud. Må ikke de andre snart komme og hente os? Når man bliver stemt ud i Robinson, så kommer man aldrig tilbage til holdet igen. Jeg fryser. Jorden er kold at sidde på. Jamen hov, her ligger et bræt. Det kan du få. Ej, der står noget på det. 854. Det var mange. Nej, det er da et årstal. Det var dengang, Ansgar byggede sin første kirke. En trækirke. Han var den første munk her i Danmark, der ville gøre os danskere kristne. Altså den første missionær. Han var med til at bygge kirker flere steder her i landet. Men han blev også jagtet, fordi han havde en anden tro end dem, der sad på magten. Tænk, hvis man kunne få lov at opleve det. Ja, det kunne være spændende. Men nu vil jeg altså gerne sove. Kom, læg dig her. Jeg håber, de andre finder os i morgen. Hej Søren, og hej Elzebeth. Hej, hej. Har du mødt noget? Eller fundet nogle gode historier ude i lejren i rullestenen? Det kan du tro. Jeg var for eksempel helt over, hvad det hedder. Jo, over i Absalon, skal vi sige. Sten? Hvorfor står den spider bundet her? Jo, det skal jeg sige dig. Elzebeth, jeg fandt ham nede i Skib og Klimens kvarter. Og ved du hvad? Nej. Han sad og kyssede på en pige. Hej. Sådan rigtig kysset. Oh. Ja, okay. Det er jeg med på nu. Men hvorfor står han bundet her? Han kyssede. Jamen, han kyssede. Altså, det er han da slet ikke gammel nok til. Ja, hvad vil din mor have sagt? Jamen, altså. Hvis min mor Klippe havde set det, det havde hun stensikkert aldrig givet lov til. Du bliver nødt til at ringe til hans mor. Ej, det er det hverken en grund til at binde ham eller ringe til hans mor. Jo. Nej, det går virkelig ikke. Prøv at se, vi har lejrebål her, Sten. Søren, vi skal lige bruge din mobiltelefon. Kom. Kyssede han sådan på en pige? Jamen på munden ad. Værsgo. Godt. Ja. Thomas, hvad er dit telefonnummer? Ja. Tak. Så, Elzebeth. Så. Ja, okay da. Jamen, så lad os se det overstået. Det er Marianne. Ja, goddag. Er det Thomas' mor? Ja. Ja, goddag. Det er Elzebeth. Jeg ringer op fra Randerslejren. Er der sket noget med Thomas? Det er der vel en... Jo, og så alligevel... Nej, altså, Sten, han har bundet din søn fast til scenen. Hvad har han? Ja. Hvem er Sten? Ja, rolig. Altså, det er faktisk ikke så slemt, som det lyder. Der er bare lige det, at Sten, altså det er vores maskot, han har fundet Thomas på sin tur rundt i lejren, nede i Skipper Clemens kvarter. Ja, det er jo ikke egentlig så mærkeligt. Det er jo dernede, han bor. Ja, men... Jamen, han kyssede på en pige. Nå, er hun sød? Jamen, det var sådan på munden og det hele. Det aller
allerførste kys. Hvad hedder hun? Det ved jeg da ikke. Kan du ikke huske dit allerførste kys? Kys? Blæh! Øv! Ja, Sten! Hvad laver du? Hvad er du? Du kan ikke bare kaste med telefonen. Jamen, hun blev glad. Ja. Mødre vil gerne have, at deres sønner får en kæreste. Hvorfor det? Fordi de er søde. Okay, hvad så? Ja. Jamen, altså... Hvad gør vi nu? Ja. Jo. Jeg skal bare have et kærestekørekort. Jo, sådan et fik jeg nemlig allerede på sidste korpslejr. Wow, sådan et vil jeg også gerne have. Ja. Vil du? Nå, nej. Det vil sige... hvad må man, hvis man får sådan et? Jo, nu skal du høre, Sten. Så har jeg reglerne sådan. Hvis man har et kærestekørekort, så må man sidde ved siden af hinanden. Nej, det skal man faktisk. Ja, okay. Og efter 2 timer, Sten, så må der holdes i hånden. Jo. Og efter en dag, så må der kysses. Nej. Det er I med på derude. Efter en dag, så må der kysses. Okay. Jamen, skal vi så ikke lave sådan et af de der kærestekørekort til Thomas? Jo, så kan han nemlig komme til at kysse på hende pigen igen. Jo, Sten, vi kan også skrive et til dig. Så skriver vi et til Thomas her, og vi skriver et til Sten. Værsgo. Ja. Og Sten, nu får du resten med rundt på lejren. Så når du kører rundt og får gode historier, så kan du dele et kærestekørekort ud. Er det ikke en god idé? Åh, det lyder helt Sten. Hvad siger I til det? Skal jeg have nogle kærestekørekort? Altså, de tror, det her vil være næste for. Hvad laver I her? Vibo, hej, kom. Er I klar? Ja. Er I klar? Ja. Jeg prøver lige igen. Er I klar? Ja. Er I klar? Ja. Bra. Kom her, når man er klar. Ja, jeg ved ikke, hvad en hajk er, men det her det er et kloster. Og et kloster, det kræver en ordentlig opførsel. Så derfor vil jeg godt lide. Jamen, vi skulle bare løse en opgave, og nu har vi let efter posten i flere dage. Ja, vi har så nogle rigtig uhomske steder uden badetoilet. Og jeg fandt en levende rotte. Yeah. Og jeg tror, min mor vil have sagt... Ja. Jeg aner ikke, hvad I taler om. Men her er opgaven nok. Kongen og hans folk har søgt tilflugt her, så der er brug for flere til at hjælpe med at slagte. Held for det. Hvad skal vi slagte? Høns. Vi har sendt bud efter flere høns. Det vil jeg også gerne være med til. Og lad mig så tale færdig. For det værste af det hele er, at vi ikke har mere blik. Og så skriver mungene, kan ikke få skrevet flere bibler. Og bibler er ellers det, folk har mest brug for i disse svære tider. Rasmus, Christina og Maja, gå hen og hjælp med at slagte høns. Thomas, flæk nogle bibler sammen på din computer. Thomas, der er også en af vores munke, der hedder Thomas. Uden H. Nej, Thomas. Kom nu i gang. Okay. Altså, Ditte, skal jeg også gå hen og... Nej. Du må nok hellere blive her. Det er ret fedt med den her hej. Vi har allerede mistet 2 patruljemedlemmer. Kan vide, hvad det næste det bliver? Jeg er jo godt snart trængt til et bad. Fik ham! Han! Djævlen fik Christine, gjorde han! Nej, slipper man ikke så nemt udenom! Djævlen er ikke sådan til at narre! 1, 2! Det skal næsten ikke komme til at koste jer noget. Videre, det er ikke let, konge Basse. Det har aldrig været noget af det, du har foreslået, der har været let. Og hvad laver du her i dette hus, som Gud altid har holdt hånden over? Små slag. Jeg fik bare sådan en lyst til at være hjælpsom og vise lidt næstekærlighed over for disse gode mænd. Og det er vel lige i din ånd. Ja. Jeg kender godt din næstekærlighed. Lyt nu. Til mit forslag. Dragen skal ikke have prins
prinsesse Tyra. Eller nogle af folkets andre døtre. Men Christine! Hun vil da være en lækker lille mundfuld for et hvert udyr af den størrelse. Og hvad havde du så tænkt, at du skulle have til denne, for denne fantastiske næste kærlige gerning? Nå, ikke noget særligt. Christine og jeg har et lille mellemværende, som på den måde vil vi være ude af verden. Men skulle der falde lidt af i dag i hver vej. Par døde til foråret. Par høns. En slagtekald. Småting. Måske et par lækre piger til dessert. Høje konge. Lad dem ikke besnakke af denne galning. De ved, det kommer der kun flere problemer ud af. Og vi kan det virkelig ikke offer dette pigebarn. Hun må være kommet langvejs fra med de klæder, hun har iført. Hey! Haha! Kom så alle sammen! Christine til drag! Christine til drag! Christine til drag! Christine til drag! Ja, alle sammen! Christine til drag! Og ja! Til drag! Christine til drag! Christine til drag! Christine til drag! Christine til drag! Ro! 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 Så er den sag vist klar. Folket har afsagt sit ønske. Og du kan godt spare dig dine bønner. For man slipper ikke godt fra at vinde og dø i en spilterning. Nu røg der patruljemedlem mere, fuldstændig ligesom i Robinson. Kan vi vide, at du bliver den næste, Ditte? Åh, Rasmus! Jeg er alvorligt bange for, at situationen er langt mere alvorlig, end du tror. Og vi er havnet et helt andet sted end Randers. Altså, Ditte, betyder det så, at Christine skal spises af en rigtig drage? En rigtig drage? Ja, det er ganske vist. Jeg ved ikke, hvor I kommer fra, men her i landet i år 1050 er vi alle i dragens vold. Vi har tændt lys og bedt nat og dag, for at Gud skulle hjælpe os. Det er herrens år 1050. Ditte, du har ret. Det er slet ikke nogen hæng. Vi er faret vildt. Hold op tilbage til middelalderen. Ditte, nu er jeg altså bange. Ditte, hvordan kommer vi så hjem? Ja, hvordan kommer vi hjem? Og hvordan får vi Christine tilbage? Og hvordan får vi Anna Christian tilbage? Ak ja, her kan kun ridder Georg hjælpe os. Manden på den gyldne hest? Ja, her hjælper bønder ikke hurtigt nok. Nej, der er snart brug for et mirakel. Vi må finde ridder Georg, før det er for sent. Når den store sol er slukket, og den lille blomst har lukket, ejer de som du og jeg. Der er mørket selv på vej. Sol så sangen er forstået.
Du, Elisabeth, ved du egentlig, hvor stor Randerslejren er? Ja, nej, hvad tænker du på? Jo, men jeg tænker på sådan, hvad vi har spist og drukket. Vi har faktisk drukket 21.500 liter mælk, vidste du det? Nej, det er mange liter mælk, men ved du hvad så? Mange. Har du så tænkt på, hvor mange skiver rugbrød vi har spist? Rugbrød? Ja. Vi har spist 180.000 skiver rugbrød. 180.000 skiver rugbrød? Ja. Hej Sten! Vi har spist 180.000 skiver rugbrød. Hvad? Ja, vi har spist 180.000 skiver rugbrød. Rugbrød? Ja. Ej. Se nu her. Hvad er det, du står og laver? Jeg fanger lige navlenuller. En navlenuller? Hvad er en navlenuller, Sten? Jo, I kender godt det her. Altså, man ligger ind i teltet, ikke? Ja. Man lige kommer derind. Og så ligger man ned i soveposen. Og så ligger man sådan der. Hygger lidt. Og så piller man så lige lidt hen i navlen. I navlen. Ja. Ja. Og den der lille nuller, man ved. Det er en navlenuller. Okay. Og prøv at se her. Prøv at se her. Alle dem her, dem har jeg samlet her på Randerslejren. Se. Okay, Sten. Det er godt nok mange. Men ved du så, hvor mange tomater, der er blevet tomater? Ja. Nej. Altså, I ved godt, at vi har været sådan 15-20.000 spejdere her på lejren, ikke? Ja. Og hvis vi siger, at de i gennemsnit har skiftet underbukser 3 gange, ikke? Nej, Sten. Tror du? Jo. Prøv nu at høre. Fordi i sådan et par underbukser fra en spejder, der er der sådan et standard, bare et standard bremsespor på de her 7 cm. Og hvis man så tager alle bremsesporene og lægger i en lang forlængelse af hinanden, så giver det et bremsespor på 420.000 cm. Ej. Og ved I hvad? Eller. Ja. Det er lige så langt, som hvis vi ligger der hele vejen rundt om Randerslejren. Er det bare for ulækkert, eller hvad? Ja, og hvis vi så tænker på alle dem, der har fået en kæreste her på lejren. Eller dem, der havde en i forvejen. Ja. Altså, ja. Og de kysser hinanden i hvert fald 5 gange om dagen. Altså dig og al din kyssen? Ja, men og hver gang man kysser, så bytter man sådan en lille, bare 5 milliliter spyt. Og det vil jo sige, at der på Randerslejren alene er blevet byttet 2.000 liter spyt. Altså, spyt og bremsespor. Jamen, Sten, har du slet ikke fundet ud af noget renligt? Nej, men Sten, det har jeg. Jeg har nemlig regnet på, hvis man ser på alle spejderne, på hvor de vasker sig. Hvor meget sæbe de bruger, alt sådan noget. Ja, okay, det var mere. Ja, så har jeg nemlig fundet ud af, hvor meget sæbe vi alle sammen har brugt det sammen. Ja, okay. Hvor meget er det så? 4 tons? Nej, sådan en her. Okay. En godik håndsæbe. Flot, Søren. Jeg er heller ikke så god til matematik. Ja, så tror jeg vil ud og se, om jeg kan finde en spider med rene ører. Ja, okay. Hej, ja, Sten. Hej. Og så trækker vi herover. Hiv! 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 Rul! Rul! Hiv! Og så er vi klar! Rul! Og stenkaster! Vi prøver lige igen. Det var rigtig, rigtig flot og rigtig højt. Og rul! Hiv! Rul! Hiv! Rul! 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 Og så er det...
troplederen. Han vil gerne tale med dig. Fandt I ham der Geo? Og hvor er Jørgen henne? Og de her døden og djævelen. Tak være en modig og snarrådig indsats fra fyren her, at det lykkes mig at nå frem i tide. Jeg har et forslag at gøre jer alle. Deres familie lader at døbe og omvende til Herren, vil jeg for altid gøre det af med den onde drage. Broder Benedikt, find alt deres indvidede vand frem og gå i gang med deres del af opgaven. Så skal jeg nok sørge for min. Og de yndige unge dame må vist til at sige at komme ned derfra. Han kyssede mig, han gjorde. Han kyssede mig på hånden. Hvad var det ikke godt? Jeg fandt ud af Geo. Var det ikke godt? Det var godt gået, ja. Jo. Til at blive ryddet lidt op her. Skal vi sammen ekspedere den herre tilbage, hvor han hører til? Hvad har du gang i, mand? Det kan du gøre mod mig. Lad os tænde et lys for den hellige herre. Tænd nu de lys, I har med, og hold dem frem for jer, så hele verden kan oplyses af lysene for Herren. For flere lys. Lad hele verden oplyses, så dette onde monster kan drage bort. Stop! Hold op! Godt! Så kan du godt tage afsted. Nothing.
Det er jeg ikke. Jeg har ventet her længe. Det er tid at sige farvel. Farvel? Hvad mener du med det? Vent og se. Himmel og jord, alting forgår. Vanvid og død, altid består. Vand, luft og ild, stille og vild. Østen og vesten, solen og blæsten. Sort syn og solen, bort vejer blæsten. Abracadabra, hvem offrer festen? Abracadabra, hvem tør lade sig binde? Abracadabra, lykken er finde. Læg den nu ned i kassen. Nej, hør nu lige. Det duer altså mine ikke. Mine damer og herrer, nu vil jeg vise jer et nummer fra en anden verden. Lad nu mønten klinge, så skal I se, hvad magien kan bringe. Nej, hold lidt, vi skal ikke ned i nogen kasse. Jo, I skal. Nej, det er bare for meget. Nu vil jeg godt hjem. Mine damer og herrer, nu vil jeg lave forsvindingsnummer. Tænk på et sted, hvor I gerne vil være, og jeg skal bringe jer der. Mine damer og herrer, jeg garanterer jer, når jeg igen åbner kassen, er disse ædle mennesker kommet til deres drømmes rige. Himmel og jord, alting forgår. Vand, vid og død, altid består. Vand, luft og vind, stille og vild. Østen og vesten, solen og blæsten. Sort syn og solen, bort vejer blæsten. Abracadabra. Hvem offrer festen? Abracadabra. Hvem tør lade sig binde? Abracadabra. Lykken er finder! Altså, Ditte, tror du det her, vi finder den næste post? Sig mig, var det ikke her, hvor vi... Nej, det var det vist ikke. Jo, vi har da set det her sted før, har vi ikke? Altså, Ditte, der er nogen nede i kassen. Sludder, der kan der ikke være Hallo. Nogen. Hvis der er nogen derude, så luk os lige ud, hva'? Nå, så det er her, I lægger kissemisser, i stedet for at være med os andre på hike. Nej, vi har faktisk haft ret travlt. Ja, det tror vi på. Det er altså rigtigt. Vi har mødt en skar og set hans kirke og skrevet en bibel sammen med Luther. Ja, og set Popo bære jernbyrd og set et skuespil om Sankt Georg, der kæmpede mod det under og dræbte en drage. Åh, ham kender jeg godt. Han ser ret godt ud. Hvor i alverden har I været? Åh, det ved jeg godt. Det startede med, at så først blev I væk, og så skulle Christine spille terninger med døden. Men altså, han er sådan en lille en med horn og alt muligt. Og så blev han ret sur, fordi Christine hun vandt med 6-6'er. Og så blev han døden, han blev altså også ret sur. Men så blev vi nødt til at løbe væk. Og så da de løb væk, så løb vi over en mur, og så mødte vi sådan en sjov mur. Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à minuit, il y a tout ce que vous voulez, au Champs-Élysées, au Champs-Élysées. Rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui ont la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé et on n'a même pas pensé à s'en.
Thank you.
Vikings discovered America. Before Columbus, looking for China, bumped into America. America, land of the free and home of the brave, Indian braves, that is, the first American heroes. Much of American scouting was inspired by the Native American Indians. Their respect for life, fellow man, nature, and the great spirit that binds us all.
Nu kan det godt være, at I sidder derude og tror, at det er ved at være slut. Men det er det ikke. Vi vil gerne give ordet til korpsets formand, Dorte Lille Ries. I anledningen af korpsets 90-års fødselsdag den 28. december, og som et minde her for lejren, har vi fået fremstillet en lille gave til alle jeres spejdere. Vi har fået præget en mønt, en ganske særlig mønt. Mønten kan I ikke bruge i butikker eller i telefonbokse. Men det bliver jeres helt personlige mønt, som I kan have i lommen, og som vil minde jer om, hvad det betyder at være spejder. På mønten er der præget to årstal, 1910 og 2000, som et tegn på, at vores gamle korps bliver 90 år. På den anden side af mønten står der, en spejder er hjælpsom. Dette leder tanken hen på spejder lov at løfte. En spejder vil hver dag gøre noget for at hjælpe andre. Mønten kan du have i lommen. Start med den venstre lomme om morgenen, hvorefter du kan flytte den over i højre, når du har været hjælpsom. Mønten vil blive udleveret til alle jeres spejdere, danske såvel som internationale, når I kommer tilbage til jeres lejrpladser efter dette lejrbål. And to all the international participants, I would like to thank you very much for taking part in our national jamboree. It has been a great pleasure to have you among us during the last week. And I do hope you have enjoyed what you experienced. Et merci beaucoup à tous les participants internationaux de venir à notre jamboree national. Tilbage er der kun at sige tak for denne gang. Kom godt hjem. Og på gensyn i den grønne uniform.